så start på Avedø og Holme lige inden jul. Blandt stilladsarbejderne, der var der 4, som blev fyret op. Begrundelsen for det var temmelig hul. Det viste sig ret hurtigt, at grunden til, at de skulle væk, var noget andet end det, der blev sagt. De havde været aktive for deres rettigheder, og på Sudsen stod de blokadevagt. De kan fyre kammerater, bruge arbejdsret og meget mere, og kampen bliver sikkert meget lang. Men hvad pokker kan de gøre, når hvad sammenhold bliver større, og når strækken og blokaden er i gang? Den eneste måde stilladsarbejderne kunne få de fyrede i arbejde igen, var gennem en blokade, som man ikke kunne lade disse job blive gjort af andre mænd. Og entreprenørernes forening forsøgte at få arbejdet lavet andet sted. Men stilladsarbejderne, der skulle udføre jobbet, ja, de nægtede blankt at være med. De kan fyre kammerater, bruge arbejdsret og meget mere, og kampen bliver sikkert meget lang. Men hvad pokker kan de gøre, når vores sammenhold bliver større, og når strejken og blokaden er i gang? Stilladsarbejderbrancheklubben støttede blokaden, og fra nu af blev der flere dag for dag. Over hele landet blev der dannet støttekomiteer. Vi er mange, der går ind for denne sag. Både arbejdsplads og skole slutter op om ophavun. Til en mere politisk fyring siger vi nej. Der er brug for mange kroner, vi har både børn og koner, så som penge ind på gader og på vej. De kan fyre kammerater, bruge arbejdsret og meget mere, og kampen bliver sikkert meget lang. Men hvad pokker kan de gøre, når vores sammenhold bliver større, og når strejken og blokaden er i gang? Men Specialarbejderforbundet og entreprenørerne var sammen blevet enige om, at blokaden skulle vi glemme, faglig voldgift skulle bestemme, skønt vi alle ved, hvad det bliver for en dom. Og bliver blokaden hævet, ja, så bliver vi sgu tævet, for så har vi smidt vort våben til jorden. Vi står fast på blokade, der er ingen, der skal lade faglig voldgift slå vor kamp ud af spor. De kan fyre kammerater, bruge arbejdsret og meget mere, og kampen bliver sikkert meget lang. Men hvad pokker kan de gøre, når vores sammenhold bliver større, og når strejken og blokaden er i gang? Alle arbejdere i landet kan nu se hos os blandt andet om blokadevåbnet, hvor vi står på vagt. For at ingen skal og slægte må enhver have lov at nægte os som skruebræk og bryde strejkens vagt. Mod hver en skruebrækker og mod fyring og mod arbejdsgivertvang. Alle fyre skal tilbage, vi vil ikke lade os jage, vi vil vinde Søndermed en sidste gang. De kan fyre kammerater, bruge arbejdsret og meget mere, og kampen bliver sikkert meget lang. Men hvad pokker kan de gøre, når vores sammenhold bliver større, og når strejken og blokaden er i gang? Men hvad pokker kan de gøre, når vores sammenhold bliver større?